Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Jeg arbejder videre på vores Wither Skeleton Farm, jeg startede på sidste gang, og den skal vi nok ned og kigge på lige om lidt. Men først vil jeg lige vise jer noget her. Det her det er det her scaffolding, som du kan bruge, hvis du sætter en. Boop. Så kan du gå ind i den, og så holde mellemrum nede, så kravler du op og står ovenpå den. Hvis du klikker på den igen, så kommer de bare højere og højere op, og når du så ødelægger den nederste, så kommer de altså ned igen. Så det er en god blok til, at, hvis du skal bygge. Men du kan også bare bruge den ligesom en stige, nærmest. Så jeg har sat en her, der går hele vejen herop. Og så kan vi hoppe fra den her og over til den, jeg har herover. Vi ser, om det kommer herop lige om lidt. Sådan, og hop, hop, sådan. Og lige ved at falde ned. Fordi jeg var herop, så skal vi lige gennem skyen. Jeg var herop og prøvede at lyse noget af det op, og så jeg noget, jeg har let efter i lang tid. Og det lykkedes mig til sidst, efter jeg var nede og hente nogle ting, så lykkedes det mig til sidst at lave en lille farm heroppe. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvad det er. Jeg ved ikke, om I kan huske, at vi var heroppe en gang. Sådan. Længe leve feather falling solar. Fordi herinde... Haha! Æg! Jeg fandt en høne herinde. Nu skal jeg være lidt forsigtig, fordi jeg har nemlig også lavet noget andet. Og det er lige herinde bagved, og jeg er kommet til at lukke det ud derinde bagved et par gange. Og det er noget værre rod, så skal jeg ned og rydde op derinde. Jeg vil lige se, om jeg kan få nogle... Nej, nu ser vi. Nej, din bøllehøne. Nå, okay. Kan vi få den sidste måske? Nej, okay. Så må vi få den der ind på et tidspunkt. Jeg ved egentlig godt, at jeg har haft den derinde, som stod eller ikke derinde. Men ja, det gik ikke lige den her gang. Men jeg har endelig fået en høne her, der står og lægger æg. De høns, jeg får fra over for zombiefarmen, de vil ikke lægge æg. Jeg tror, det er en hostile mob. Så det er derfor... De her scaffolding her, dem kan du også bare gribe fat i, mens du falder sådan her af, eller bare lande på den. Eller jeg kan stå her, og så holde shift ned, og så kravler jeg ned igennem dem. Sådan der. Eller du kan bare falde. Og hvis du har feather falling, så tager du ikke så meget skade, så det er en god ting. Men nu har jeg i hvert fald høns deroppe. Kan I huske hernede, lige sidste gang, der nævnte jeg, at jeg ville lave en elevator, der gik hele vejen op til toppen. Og det har jeg faktisk gjort. Man kan komme ind i den her, eller man kan komme ind i den hernede. Og så har jeg her ved siden af mit track, der går hele vejen ned, der har jeg lavet trapper nu, fordi jeg blev træt af at hoppe, når jeg skulle op. Men her kan jeg gå ind, og så kan jeg holde fremad, og så kommer jeg ud her. Eller jeg kan gå hele vejen ind, og så kan vi kigge op. Og der er rigtig langt op. Hvis I kigger her, der kan I se min Y-kunde, altså højt op i verden, jeg er. Og vandet, det er ved 64. Den gamle byggehøjde limit, det var 128. Men nu går den helt op til 256. Så når jeg tager den her elevator op, så er jeg nu helt oppe i toppen af verden ved 244, så vi kan næsten ikke komme højere op. Og så kan vi se, så er vi helt heroppe, hvor jeg lavede for længe siden i afsnit 5, tror jeg, der lavede vi den her, der klipper vandet over hele tiden og lærer det løbe ned på den her måde. Så nu kan jeg komme herop. Nu skal vi bare have fat i nogle elytravinger. Så nu kan jeg hoppe ned her. Og så er det vigtigt, at jeg griber fat i vandet, sådan, fordi ellers så... Min featherfallingstøvler, de redder mig ikke fra 200 blokkes fald. Så det vil jeg bare lige vise, at jeg havde lavet de her par ting her, så jeg kan komme hurtigt op i toppen nu. Ellers så tror jeg ikke, jeg har lavet mere hernede. Jeg tror, jeg har minet noget mere. Jeg har været nede og hente nogle flere ressourcer og sådan noget. Og så har jeg fra den lange gang, jeg lavede sidste gang, endelig fået fat i noget guld igen og lidt jern. Og så har vi selvfølgelig alt det her, og jeg ikke har pakket ud endnu, men det gør ikke noget. Så vil jeg vise jer, at min Wither Skeleton Farm, den er rent faktisk lykkes. Skal vi lige prøve at løbe ned til den? Jeg tror lige, vi prøver at kigge på den her Wither Skeleton Farm. Så jeg kan vise jer, hvor langt jeg er kommet. Jeg er faktisk næsten færdig med den. Vi hopper lige herind. Jeg skal også have lavet den her portal pænere, og den er ikke særlig pæn. Men der er så mange små ting. Vi må tage det lidt ad gangen. Det var den forkerte vej. Vi skal den her vej, som vi hellere tager buen i hånden, hvis der nu skulle komme en ghast. Nede i bunden dernede, der fangede jeg også en zombie villager. Og jeg renamede ham til Bob, så han ikke despawner. Og så skal jeg se, om jeg kan lave en Potion of Weakness. Og så et Golden Apple, som jeg nok tror, jeg har fundet. Den har jeg også lavet over, så vi kan komme over til den portal, der er over ved The End. Den er lige derovre. Så lad os prøve at gå op her. Jeg har åbenbart myrdet en zombie pigman her. Whoop, væk med dig. Farvel. Og jeg ved ikke, om de stadigvæk er sure på mig. De var sure på mig i lang tid. Jeg kunne ikke få dem til at holde op med at være sure på mig. Så... Men her kan I se farmen, jeg startede på sidste gang. Der har vi de her platforme her, hvor monsterne de spawner, og så skal jeg så gå ind herind imellem og stå. Og jeg har bare åbnet her, så jeg kan komme ind. Og så kan vi tage den her med. Jeg har ikke lavet en måde at komme herind endnu, og så stiller vi den der.
Okay, og så kan jeg så løbe frem og tilbage herinde og håbe på, at der er noget, der spawner. Og så kan vi myrde dem, når de kommer ned for enden. Jeg prøver lige at løbe lidt frem og tilbage, så jeg kan få nogle wither skeletons til at spawne. Jeg skal også have gjort sådan, at de ikke kan spawne rundt om. Vi skal enten have half-slappet eller gjort på en eller anden måde, så monsterne de ikke spawner andre steder end her inde i farmen. Men jeg vil lige løbe lidt frem og tilbage, og så hvis jeg får nogen af dem til at spawne, så kommer jeg lige tilbage og viser, hvordan farmen fungerer. Så for nu skal jeg bare løbe frem og tilbage her. Og glasset derude, det er bare så jeg kan se ud. Det kunne være et hvilken som helst blok. Det heroppe, det er half-slap, så der er ikke noget, der spawner ovenpå. Jeg kan lige prøve at gå udenfor og vise jer, hvordan den ser ud udenfor. Sådan, hop. Herude, så skal vi lige, vi kan bare bruge dem her. Bup. Sådan. Så kan vi kravle op her. Og det heroppe, der er det bare half-slaps over det hele. Og det her, herinde, det er sådan, så Wither Skeletons kan komme op og stå på de hoppers, der er der. Fordi de er tre blokke høje. Men der er kun en halvanden blok derinde. Så der er ikke noget, der kan stå herinde. Og det er også alt sammen half-slaps herinde, så der er ikke noget, der kan spawne derinde heller. Men jeg vil se, om jeg kan få noget som helst til at spawne herinde, og så kommer jeg tilbage. Okay, nu er der endelig nogen, der spawnede her. Og I kan se, som så vanligt, så slår jeg de her bounding boxes til, når jeg er i nether, fordi alting er mørkt, og det er svært at se noget. Det kan egentlig godt være, at vi lige skulle drikke en af dem her, så I kan se, hvad vi laver. Sådan, væk med den. Og I kan se, hvordan Wither Skeletons, de rager op højere end alle de andre mobs. Og du må ikke hoppe, når du går rundt herinde, fordi hvis du hopper, og en blaze ser dig, så begynder den at skyde, og så smitter den alle andre blazes med sit dårlige humør. Så nu går du bare her langs kanten, og får de her Wither Skeletons til at følge efter dig. Hele vejen ned til enden. Kom så, små venner. Og så når de kommer herned, så vil de forsøge at komme herind til mig, og så går de op ad den trappe, der er på ydersiden. Og så stiller de sig her på hopperne. Kom så. Og det er så her, jeg mener, at der skal være højere, fordi de er højere end andre mobs. Og så kan jeg bare stå her og smadre dem. Sådan. Og så, hvad de nu dropper, det ender hernede. Nu fik jeg ikke noget Wither Skeleton Skull den her gang, men jeg har fået nogen, og jeg har faktisk en del af dem efterhånden. Så jeg tænker, at vi skal prøve at slås med en Wither Boss i dag, og så se, om vi kan få et beacon. Så nu har vi en masse af de her Magma Cubes. Så jeg sidder faktisk og strækker hals her for at se, om jeg kan kigge derind, men det kan jeg ikke. Der er en zombie pigman der. Hov, kan jeg falde ned? Jeg kan falde ned mellem de her. Mellem de her potter, okay. Fyld med det. Men jeg vil bare lige vise, at den virker altså. Og jeg kan slå de her Wither Skeletons ihjel. Så der er lidt mere af det der, vi lige kan tage. Og så kan vi komme ud her. Og det her det er selvfølgelig ikke en holdbar løsning i længden. Men det er jo... lad os komme ud, inden de der de ser mig. Ja, fordi hvis de skyder, der går ild i, så fordi jeg har Firetech slået op, så forsvinder ilden aldrig. Men de spawner her. De spawner også herhen langs den her. Og de spawner på den her platform herovre. Og selvfølgelig alt det her skal også fjernes eller puttes tæppe på, eller knapper, eller et eller andet. Det vi kan gøre, det er, at vi kan tage almindelige stone, lave dem til knapper, og så sætte dem sådan her. Så forhindrer du monster i at spawne der. Så det skal jeg gøre på et tidspunkt. Men det vil jeg ikke gøre i en video, fordi det kommer til at tage lang tid, og det er sikkert ikke særlig spændende. Åh, nu har vi simpelthen en her. Se, nu fik de øje på mig. Se, om vi kan få en af ham her. Vil du give mig dit hoved? Det ville, au, det ville være rart. Sådan, det tror jeg ikke, han gjorde. Så kan vi lige fjerne dem her, når jeg er herinde. Og I kan se det her med, at nu fik dem her øje på mig, det vil sige, at den blaze, der eventuelt var helt ned den anden end, den vil også blive sur og begynde at skyde på mig. Der er også en her, lad os se, om vi kan få ham. Jeg skal lige have ham der væk. De står simpelthen så hårdt, de der magma cubes der. Får jeg et hoved? Det gjorde jeg ikke. Lad os lige gå væk, så han rammer ham der i stedet for mig. Hvad er det, der slår på mig? Nej, jeg blev withered. Okay, lad os komme ud herfra. Og så vil jeg lige løbe tilbage til basen, så I kan se, hvor mange Wither Skeletons skulls jeg har. Jeg kan se, de spawner her alle mulige steder. Vi skal have dem til at forhindre i at spawne alle andre steder end kun derinde, så alt det der skal væk. De her tårne her skal enten half-slappes eller puttes knapper på, eller mines væk, de her tårne, og alt det her også skal fjernes. Alt det der, og vi kan se, de spawner alle andre steder, end der vi gerne vil have dem til at spawne, så det skal jeg have gjort noget ved. Så jeg løber lige hjem, og så ses vi der. Så er vi kommet hjem igen her, og hvis I kigger herinde, så kan I se, at jeg har faktisk 10 Wither Skeletons nu. Og det er fordi, det også har lykkedes mig, at jeg fik en bog med looting 2 og to andre enchants på, som også var gode, men jeg besluttede mig for at putte den på mit sværd, så jeg har looting 3 nu. Så det er rigtig fedt, at vi har looting 3. Så skal vi have noget, hvor er det henne? Hvad har jeg gjort der? Herinde. Så skal vi have noget soul sand, for det skal vi bruge for at summon en Wither Skeleton. Og så kunne vi lave potions og sådan noget, men jeg tror ikke, det er nødvendigt. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har slået mod Wither Bossen på hard, men det finder vi ud af nu, hvordan det går.
Lad os se. Ja, se. Det ruder stadigvæk lidt ved siden af nogle gange. Jeg har puttet nogle flere hoppers derind, men der skal også være græs for, at de kan vokse deres uld tilbage igen. Men jeg vil have en masse uld herinde, det er fedt. Så hvis jeg på et tidspunkt får brug for det, så skal jeg ikke ud og klippe en masse får. Så kom der en wandering tradesman her på et tidspunkt. Jeg stod i AFK, og så pludselig så hørte jeg den der lyd fra villagers. Og han solgte mig en acacia sapling. Så nu har jeg også acacia saplings, og så ude på en lang rejse, over hvor jeg hentede sand. Og der fandt jeg de her dark oak her. Jeg ser dark oak logs. Så dem har vi også dark oak træer nu. Nu mangler vi bare spruce og jungle. Men jeg ved ikke rigtig med jungle, fordi jeg tror ikke, der er nogen jungle overhovedet på det her map her. Det er lidt irriterende. Jeg har også ordnet væggene her og loftet lidt mere. Jeg skal også finde ud af en anden måde at lave lys på, fordi det fungerer ikke. Men hernede har vi simpelthen vores gangsystem. Og det her, det er gangen, der går hele vejen over. Jeg viste jer sidste gang. Hvor er ham manden, jeg fangede? Er han ikke hernede? Det er ikke sikkert, han er hernede. Lad os lige komme op igen så. Så kan vi tage... Nej. Okay, det var forkert. Hop i den der, og så tryk. Så vi skal lige op igen, så kan vi følge efter den der. Hør, vent på mig. Gid, man kan skyde den. Piu. What? De plejer at hoppe af, når der går lige dem. Nå, okay, pyt med det. Hvad er det derinde? Nå, det der, hvor jeg står i AFK, der er sat en jerndør på nu, fordi jeg blev ved med at blive... Zombie Big Man, de kom ud af Nether-portalen og kom op, og så smadrede de min trædør, fordi jeg spiller på hard nu. Og så når jeg kom tilbage, så var der ikke nogen dør. Så kunne jeg lige så godt være blevet spist, så jeg satte en jerndør i stedet for med nogle knapper. Men hernede, der har vi simpelthen herhenne, I kan se, hvis den stadigvæk er her. Aha, her har vi Bob. Bob han samlede en fakkel op, og da jeg så han samlede en fakkel op, så gav jeg ham noget leather armor, jeg havde fundet alligevel. Og så har jeg bare låst ham med hernede. Men jeg vil lige finde et sted, vi kan slås med en af de her wither-bosser her. Hvor længe har vi tilbage på? Vi har 40 sekunder endnu, jeg tror ikke, det er nok. Lad os prøve at se. Vi skal heller ikke være alt for modige, så vi bliver spist. Men jeg tror, jeg burde være stærk nok, hvis jeg bare har min bue. Jeg plejer at slå dem ihjel med buen, stort set. Og så sørge for, at de kan gøre mig noget. Hvor langt er det her? Åh, der kommer lava nu. Okay, det her det er skidt. Er det her en lavasø? Ja, det duer ikke den her vej, så. Jeg finder lige et andet sted at grave end et sted, hvor vi kan slås med den her witherboss. Nu har jeg lavet en gang her, hen, og den er cirka 25 blokke lang. Jeg håber, det er nok. Og så lad os se, om vi kan summon en af de her bosser her. Og du behøver ikke sætte hovedet ovenpå der. Du kan bare sætte den på væggen ved siden af. Sådan der, det er også godt nok. Og nu skal vi så bruge... Jeg ved ikke, om vi får brug for blokke, men de går her på barn. Og så skal vi piu-piu ham med min bue her. Sådan. Jeg ved godt, det er højt, og det larmer og sådan noget, men det er nu engang sådan der. Grunden til at lave en 25 blokke lang gang, det er fordi, at ham her, han kan godt lide at komme efter mig. Sådan, så får han de der snore på. Ej, han er helt vildt her. Jeg vil ikke tænke dig at dø her. Sådan. Aha. Okay, og så fik vi vores Nether Star. Yeah, baby. Og så er der en masse guf herinde. Okay. Så skal vi lige lyse alt det her op. Nu har vi Nether Star. Lad os prøve at lukke op og lave et beacon. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal gøre af det. Men nu har vi i hvert fald muligheden for at få beacons. Nu hvor jeg har de her Wither Skulls. Så det vil jeg lige løbe op og se, om jeg kan lave. Så vi ses oppe i toppen af basen lige om lidt. Sådan. Så kan vi lave et beacon nu. Der skal du bruge 5 glas, den der Nether Star, og så 3 obsidian. Og så har vi et beacon. Endelig. Fedt, fedt, fedt. Så har jeg taget alle de jernblokke og guldblokke, jeg har. Så lad os prøve at se, hvor stort et beacon vi kan lave. Jeg sidder lige og tænker over, hvor vi skal lave det henne. Jeg tror bare, vi prøver at lave det her. Et eller andet sted. Så jeg skal nok grave lidt ned. Jeg ved ikke, om der er noget hernede. Husk, at man aldrig må grave lige ned, men... Jeg gør det lidt alligevel. Jeg laver lige et hul hernede, hvor vi kan starte det her beacon, og så håber jeg ikke graver ind i et eller andet her. Men jeg er tilbage om 2 sekunder, så kan vi få sat et beacon op. Yay! Så får jeg lavet mig et hul her. Der er 4 blokke plads nedenunder selve beaconet, og det er fordi, at din max beacon, det er 4 blokke nedenunder. Så vi starter med, at du skal kun have 9 under den første, det første lag her.
Så det her, det er det mindste beacon, du kan lave med 9 blokke, og nu burde vi kunne, ja, se, nu kan vi for eksempel tage, hvis jeg putter en af dem herinde i, sådan. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at, er der noget ovenover? Prøv lige at vente. Har jeg glemt at tjekke, om der er noget ovenover? Det kunne ligne mig. Åh, kom nu. De er ikke altid lige nemme at bruge dem her. Jeg tror, jeg skal vende mig til dem. Hvad er der ovenover her? Er der noget deroppe? Hvorfor dur det her ikke? Det var da underligt. Prøv lige at vente. Det må jeg lige op og finde ud af. Kom nu. Er der noget? Åh, der er nogle blokke helt deroppe. Okay, det må jeg lige op og fjerne. Jeg skal lige se, hvad koordinaterne er her. Det er 55, 232. Okay. Og så må vi lige op. Jeg sover lige, og så smutter jeg op. Og så ser jeg, hvor han 55, 232 det er heroppe. Fordi der må selvfølgelig ikke være nogen blokke ovenover. Så jeg skal lige prøve at smutte helt op i toppen. Og det er derfor, jeg lavede den her. Fordi jeg ved, jeg skal sikkert jævnligt heroppe i toppen for at tjekke forskellige ting. Hvad er det? Nå, det er skyen. Vi svømmede igennem en sky. Det er der ikke mange, der har sagt i deres liv, tror jeg. Jeg svømmede igennem en sky. Okay, hvad var det, jeg skrev? 55, 232. Okay, det er herovre. Oop. Skal lige være lidt forsigtig her. Jeg lader lige sætte ind. Sådan. Der. 55, 232. Det er herovre et eller andet sted. 232. Hvor er det henne? 57. 55. Her. 32. Det er den her. Selvfølgelig er det den her. Det tror jeg godt, jeg kan løse, hvis vi tager en... Så er det her. Boop. Og så kan vi nemlig lave et... Nå, vi skal først lave pinde. Sådan. Og så kan vi lave sådan et her nemlig. Så tror jeg nemlig nok, at jeg kan gøre sådan her. Fordi jeg mener, at... hvad hedder det? Det der beacon-ting, der kan gå igennem det her. Så burde jeg kunne... Ja, se, nu er der hul hele vejen ned. Det her, det burde fungere. Nu skal jeg bare finde en sikker måde at komme ned på. Geronimo! Det var meget heldigt, at vi ikke døde af det. Okay, lad os komme op igen. Her er små fiskebasser. Og der er en kobasse der også. Den har taget min båd. Okay, lad os se, om det var det. Det var sikkert derfor, det ikke duede. Op. Jeg har også tænkt på at lave en path her et eller andet sted. Jeg ved det ikke helt endnu. Lad os så se. Så burde det egentlig lyse nu, selvom der ikke er noget. Yes, sådan. Aha. Jeg ser, nu lyser de her. Okay. Mysteriet løst, og nu kan vi så tage de sidste her, og så se, hvor stort vi kan lave det. Med guld og alt det der. Det er godt nok, jeg skal have lavet en eller anden form for jernfarm, men jeg vil også gerne ned og se, om jeg kan kurere ham der zombie-villageren, der er dernede. 15, vi har i hvert fald ikke nok til et stort, fordi der skal du bruge to hele stakke og 36, og det har vi i hvert fald ikke nok til. Men måske har vi til tre. Og det har vi heller ikke, fordi det der skal hele vejen rundt om her. Det tror jeg ikke, vi har nok til. Lad os prøve at se. Her har vi måske lige nøjagtigt. Det havde vi. Ja, okay. Så kan vi få helt ned til strength, jump boost, resistance, speed eller haste. Og grunden til, at jeg laver det større og større, det er selvfølgelig, fordi du får mulighed for at vælge flere forskellige af dem her. Men også fordi rækkevidden på et beacon... Den bliver længere, jo flere lag der er, jo længere rækker den rundt om dig. Så lad os prøve at tage den her, og så tage speed. Fordi jeg kan godt lide, at jeg kan løbe hurtigere her. Så nu tager vi bare speed. Jeg kan så ikke få speed 2. Se herovre, der skal jeg have det sidste også, men det har jeg ikke. Og haste 2, så er det, vi kan instant mine, hvis vi har efficiency 5 på vores hakke her. Så lad os tage den der. Sådan. Og så burde vi få, ja, se op i højre hjørne, der kan jeg se, der er kommet en støvle. Nu skal jeg så bare på en eller anden måde op herfra. Jeg tror nemlig nok, at man kan gøre det her. Nej, det var forkert. Ja, sådan. Den kan nemlig skyde igennem et beacon, de her. Så der kan vi bare gøre sådan her. Og så har vi vores beacon-effekt, og nu kan vi løbe endnu hurtigere. Hurra for det.
Okay. Nu vil jeg lige tømme min taske, og så vil jeg se, om jeg kan lave en potion, så vi kan se, om vi kan heal ham der, der står dernede et eller andet sted. Så det vil jeg lige rode lidt med. Rode op i mine poser. Ja. For at lave en, et fermented spider eye, som du skal bruge til at lave en potion of weakness, så skal jeg bruge en brun mushroom. Og den ene mushroom, jeg har, det er de røde, så jeg tror, jeg bliver nødt til at gå i nether og se, om jeg kan finde nogle brune mushrooms. Jeg ved ikke, hvor jeg ellers skal kigge efter dem henne. Og så skal jeg også have noget mere sand, fordi jeg har brugt alt mit sand på alt det glas, jeg har brugt til at lave Wither Skeleton Farmen. Så nu vil jeg lige, jeg vil lige løbe rundt herinde lidt. Jeg tror, jeg løber over til, hvad hedder den der, jeg skal over til ørkenen her, og der er faktisk også en village over. Jeg fandt en village i nærheden af, af der hvor, hvad hedder det, indgangen til The End, den er. Den portal, vi lavede herover. Der er en lille village. Så der kan vi måske hugge nogle villages fra, hvis jeg ikke kan få ham hernede til at fungere. Men nu prøver vi lige at løbe herover, hvis jeg kunne tale. Se, er det ikke brune mushrooms lige der? Jo, prøv lige at se, de er over det hele her. Fedt, fedt, fedt. Hvis ikke I vidste, så er chancen for, at I finder mushrooms i Nether, den er rimelig stor. Både de røde og de brune. Så hvis I ikke kan finde dem andre steder, f.eks. en sump, så går I, i Nether og ser, om I ikke kan finde dem hernede. Det kan man næsten altid. Så det var en god ting. Og så lad os gå igennem her. Lad os lige prøve at se, om jeg kan se. Ja, nu kan jeg nemlig lave fermented spider. Det kunne jeg ikke med den røde. Sådan, det var den, vi skulle bruge til en potion. Og sukker, det får du bare for en sugar cane. Så nu prøver vi lige at gå igennem her. Og load, please. Sådan. Her er vi tilbage til den her, hvor vi ikke havde adgang endnu. Og så har jeg her, har lavet en stige op og en vandgribe elevator ned. Så når jeg skal ned igennem efter at have været op og hente sand, så kan jeg bare hoppe ned i det her hul. Og så vandet dernede, det griber mig og sætter farten ned, så jeg ikke tager fall damage, når jeg hopper ned. Selvom der er flere hundrede blokke, så kan tre blokke vand, det burde kunne gribe. Og en burde egentlig kunne det, men det er lidt upålideligt, hvis du kun har en blok vand. Så er vi i to eller tre i hvert fald, for at være sikker på, at du ikke dør. Og så kommer vi herop, her har jeg lavet en af de her søjler her. Og så den anden søjle, vi lavede, da vi var herovre første gang, den har jeg taget ned igen. Og det var da jeg løb rundt. I kan faktisk se lige deroppe. Lad os prøve at løbe op og kigge. I kan se lige deroppe. Jeg tænkte, hvad er det for en firkantet kasse af? Og det var simpelthen en village, der er heroppe. Så lad os lige prøve at smutte op og se. Jeg ved ikke, om der er noget specielt ved den her village. Jeg kiggede meget kort på den. Jeg tænkte, jeg kommer tilbage her i en video. Så kan jeg kigge på den her sammen med de rare folk ude på internettet. Så I kan se, at bygningerne er lavet helt om. Kan jeg komme ind her? Det kan jeg ikke. Prøv at se, hvilken type hus det her det er. Oh, der er et får. Her det er en loom. Ja, okay, så det tæller jo banners. Den her, det tæller jo banners. Og det er derfor, han har får, han går ud fra. Og wool. Og så har vi selvfølgelig nogle af de andre bygninger her. Her er town center med klokken. Bong, og den kan du også skyde på, hvis du vil. Men der skal du så ramme den fra siden, hvis jeg rammer. Eller lige på, hvis jeg rammer her. Så sker der ingenting. Du skal ramme på siden af klokken. Oh, hej. Har du spist mine villagers? Det håber jeg godt nok ikke, du har. Jeg synes ikke, jeg kan se nogen lige nu. Hallo? Der er senge over det hele, heldigvis. Der er en underlig bygning deroppe. Og det var her, jeg fik et dark oak træ fra. Der har vi cartography table. Hvor er alle mine villagers henne? Der er en herinde. Hej, hvad er du? Du... Okay, han har travlt med andre ting i sit liv. Jeg tror lige, vi gør sådan her. Bare lige for en sikkerheds skyld. Og så håber der ikke spawner noget derinde. Men jeg vil lige samle noget sand sammen. Der går der også et par stykker hernede. Nej, det er den der. Jeg tror det var et monster, der gør. Åh, der er også en her. Kan du lige gå indenfor, herre Hattemand? Hallo? Vi kan trade. Okay. Det kan være, vi skal tage ham hjem på et tidspunkt. Og igen også, hvis du ikke kan finde mushrooms, så kan du bruge de her... Okay, og så får I mushrooms, der dropper fra dem. Så, men jeg samler lige en masse sand, og så løber jeg hjem, og så vil jeg se, om jeg kan kurere ham, villageren, jeg allerede har. Hvor er min søjle henne? Hvor er min søjle? Var det ikke herovre et eller andet sted? Nej, jeg så en firkantet bygning. Er det herovre? Det vil blive mørkt, det kan være, han går indenfor. Kan du ikke gå ind i et eller andet hus, men bare et eller andet hus? Eller skal han op og sidde i sin... han er en farmer, er han, ikke? Jo.
Hvor går du hen? Kan du hvad så gå ind i et hus, så jeg kan lukke dig inde? Det ville være sæt rigtig meget pris på. Han gik i seng. Fantastisk. Sådan. Okay. Og nu vil jeg se, om jeg kan finde hjem, hvis jeg kan finde min søjle her et eller andet sted. Det ser så fedt ud med Amplified Terrain. Prøv lige at se, det hele det ser cool ud. Okay, jeg tilbage lidt. Okay, jeg vil lige vise noget, jeg har lavet her siden sidst. Jeg har været nede og hente en masse det der bambus dernede. Og så hvis du laver en kiste med bambus i, med en hopper nedenunder, som peger ind i siden eller bag eller siden eller bagsiden af en furnace, så vil den blive ved med at putte bambus ind i, fordi bambus holder ikke ret længe. Du skal bruge 4 stykker bambus for at smelte et item. Så bare ved at have du masser af bambus her, der går ind igennem her, så bliver du fri for at blive ved med at gå og putte kul i her. Det er ikke nødvendigt. Men nu har jeg fået lavet nogle af de her vandflasker, så skal vi starte med Nether Ward. Så skal vi have det her Fermented Spider Eye. Og eftersom du ikke kan tvinge en villager til at drikke en potion, så skal du smide den i hovedet på ham, så den går i stykker. Og for at gøre det, så skal du lave den om til en splash potion, hedder det. Og hvis du skal lave en almindelig potion om til splash, så skal du bruge gunpowder. Nu får vi awkward potion her, så skal vi have Fermented Spider Eye i. Hvorfor fungerer det ikke? Skal det ikke være i awkward potion, eller skal det bare være direkte i vand? Det kan jeg faktisk ikke huske. Lad os prøve at se, om det er bare direkte i vand. Lad os lige lave en af dem her igen. Det troede jeg, der ikke var tilfældet. Lad os gå op og hente den sådan. Skal vi have den direkte i? Lad os lige tage den ud igen. Og så har vi vand, vand, vand. Okay, den skal ikke laves om til awkward potions først. Den skal åbenbart være direkte ned i vandet. Det vidste jeg ikke. En anden ting, vi lige imens vi venter på det her, det er, at jeg vil tage mit obsidian. Og jeg har to af de her. Jeg tager en af de her ender pearls. Og så skal vi have en af dem her. Sådan. Og så laver vi den der om til sådan en. Boop. Og den laver vi så om til en af de her Eye of Ender. Og den kan vi så putte herind og putte obsidian rundt om. Og så får vi simpelthen vores første Ender Chest. Hurra på Ender Chest. Au, lige hovedet. Og fordi at jeg har Silk Touch på min hakke her, så kan jeg så bare samle den op igen. Så det er fedt, at vi har en Ender Chest nu. Den har jeg savnet. Hov. Hvad går det her? Altså nu er det Potion of Weakness. Så skal vi så putte Gunpowder ind i. Og så burde det blive Splash Potion of Weakness. Nu kan vi putte det der væk. Og glas. Og de her almindelige flasker her, den putter vi bare herind. Og den der kan vi putte ind i her. Hov. Derop, så den ikke løber tør. Og nu burde de her blive til splash potions, og så ændrer ikonen sig fra en flaske til ligesom en håndtag på flasken. Se, nu er der et lille håndtag. Og det betyder, at jeg kan smide med den nu. Okay. Og så skal vi have, sidst men ikke mindst, der har vi i min madkiste her, der har jeg nemlig 2 golden apples. Så jeg tror nok, at vi skal hernede. Han var hernede. Jeg tror nok, hvis jeg husker korrekt, at jeg skal give ham æblet først, og så smide den der potion i hovedet på ham bagefter. Eller også den anden vej rundt. Det kan jeg ikke huske. Men det finder vi ud af. Det kan være, at jeg skal weakness ham først. Det tror jeg, gør. Fordi at jeg har kun... Ja, det er nemt at lave nye weakness potions. Men golden apples, de er dyre. Så Bob. Okay. Nu har jeg en weakness. De der... Kan I se de der brudpartikler der? Og så... Ja, okay. Så det var potion først, og så æble. Og nu tager det her cirka 5 minutter. For men han konverterer tilbage til en villager. Så vi kan lige lade ham stå dernede, så vil jeg lige tjekke, om den her den stadig vil køre. Hop. Ja, den fungerer fint. Excellent. Den står bare lige så stille og tigger slime balls ind. Det er rigtig godt. Men Bob, kan vide, hvad du bliver til? Det ligner, han har en hat på en... ja, nu har jeg givet ham en læderhat på, jo. Så vi kan ikke se hans hat. Det kan være, han er en trader, en... hvad hedder det? Sådan en... Hvad hedder de der? En farmer. Men jeg tror nok, jeg kan lave ham, hvis jeg laver en lectern forresten. Lad os prøve at lave en lectern. Det har jeg slet ikke prøvet at lave nu. Da jeg var over i det der stronghold, der fandt jeg et bibliotek, som jeg rated for alle bøgerne. Så jeg har masser af bøger nu. Prøv at se her. Jeg har puttet dem her i. Se alle de her bøger, jeg har. Jeg tror nok, jeg skal bruge nogle af dem her til at lave en lectern. Og så skal vi have noget træ. Og kan vi så lave en lectern nu? Det var den forkerte. Det er den der. Hvordan må man lave en lectern? Det kan være, vi skal have nogle half slabs også. Dem har jeg ikke nogen af. Så kan vi lave nogle. Sådan. Kommer der så en lectern nu? Jeg kan ikke huske, hvordan man laver en lectern.
Er det noget med, at jeg skal have en written book? Så vil jeg sige, at jeg skal have en fjer. Jeg har kun to fjer. Og så skal jeg have en slime sack ting. Kan vide, hvor jeg har dem henne? Jeg er sikker på, at jeg har skaffet nogen. Vil jeg ikke smide dem herinde i? De er der. Jeg tror nok, at vi skal have sådan en bog her. Skal vi bruge den også til at lave en lektøren, eller hvordan? Nej, det slår jeg lige op. Og så kan vi komme tilbage og se, om ham dernede, han har konverteret. Okay, jeg havde næsten ret. Vi skal starte med at lave en bookshelf. Lad os lave to. Sådan. Og nu kan vi lave en lektøren. Der. Fordi vi skal have en bookcase i midten, og så slabs rundt om. Vi laver en af dem der. Og så kan vi lave en mere. Sådan. Fordi så den burde vi nemlig kunne gå ned og stille den i nærheden af ham hernede. Og så burde han konvertere til en, hvad hedder en librarian. Og så måske vi kan være heldige at trade nogle fede bøger med ham. Hvis jeg kunne få en mendingbog, ville det være spektakulært fantastisk godt. Og andre positive ord. Lad os se om ham hernede, han har fået det bedre, eller om han stadigvæk er i zombie mode. Han er stadigvæk i zombie mode. Okay, jeg venter her sammen med ham og kommer tilbage, når han er ved at være færdig med at grynte. Okay, Bob. Jeg glæder mig til at se, hvad du bliver til. Jeg fik en achievement. Zombie doctor. Okay. Bob. Bob, han ryster på hovedet. Han har ikke nogen profession. Jeg tror, det er derfor, han ryster på hovedet. Så han ryster på hovedet, når jeg højreklikker på ham. Lad os se, hvis jeg stiller en lektøren her i nærheden. Han skal gerne kunne tilgå den, så hvis nu stiller den der. Aha, så blev han simpelthen til en til en af de her. Okay, hvis nu fjerner den der igen. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Går han så, holder han op med at være. Det var der på et tidspunkt, man kunne ligesom snyde. Han bliver ved med at være den her type. Okay, vi har fået 18 papir for en emerald, og så kan jeg købe for en. Der kan jeg få en fire protection bog her. Jeg kan ikke, jeg har ikke nogen emeralds på mig. Nej, okay, og det ser ikke ud som om, jeg kan lave ham om til en anden type villager. Okay. Bob. Bob, vil du blive ved med at være en. Det tror jeg, han vil. Okay, det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Hvordan kommer jeg nu op her, uden han stikker af? Kan du, Bob, gå lige derover. Kan du, hvorfor kan jeg ikke kralde op? Nej, Bob, bliv dernede. Bob, kom herover. Bob, nej, Bob, no. Okay, sådan. Okay, godt. Jeg vil stoppe for i dag. Mig og Bob, vi er færdige for i dag. Beklager, afsnittet blev lidt længere, men vi skulle have nået nogle ting i dag, og jeg har arbejdet meget, så jeg vil vise jer det hele. Tusind tak, fordi du kiggede med dig derude med chipsbussen og colaen. Og også dig, der sidder inde i stuen og kigger på tv, og hvordan I nu ser de her. De fleste, de ser faktisk videoerne på telefon eller på en eller anden form for tablet. Der er en slime derhen. Så. Men det var det for i dag. Pas godt på dig selv. Vi ses næste gang. Og hils din slime fra mig. Hej hej. Du gør det ikke. Gør det ikke. Gør det ikke.